Alex. Velkommen tilbage til Fuld Kraft 3 serveren. Jeg er over ved Jesse Rano og leverer nogle køer til ham. Jeg satte et lille skilt op herude. I skal lige blive derinde, venner. Hej Jay, jeg så i din video, du havde svært ved at finde køer, så jeg har leveret et par stykker til dig. Det koster gratis denne gang. Og den måde, vi gør det på, det er... Kan vi være stille? Ej, hvor de larmer. Jeg håber, I kan høre mig. Hvis jeg myrder nogle af dem her, så fordi jeg har sat en maskine op, så jeg kan bare myrde her. Sådan. Og så får vi alle de rare ting fra dem. Og så den her maskine her, en mob duplicator, som vi har brugt før, den kan jeg simpelthen flytte rundt på, og den spawner bare flere køer, fordi den har strøm fra et basic capacity bank, som jeg ikke vidste. Du kunne bare putte en bank ind i her for at give den strøm. Shift-klik den ind. Jeg kan ikke putte den ind. Så har jeg et mob imprisonment tool. Det er det, der hedder Safari Net i gamle dage, med en K i. Så har jeg en range upgrade, sådan, så den spawner dem i hele området her. Så jeg tager bare det her ned igen. Jeg vil bare lige vise jer, at vi var lige herover for at give Jay Serrano nogle køer. Det var rigtig godt, så lad os lige hoppe hjem igen til... at være fri for den der lyd der. Jeg tror, vi bliver nødt til at gøre noget snart ved det her område, fordi det går ikke så godt for mit område her. Jeg kan ikke rigtig være i den her lille hule her. Det var heller ikke meningen, at vi skulle være her. Mega Torch har sad skrevet der, fordi jeg skulle huske at lave den. Jeg har lavet den, den står herovre. Den er ikke svær at lave, I kan nok huske det. Det gør bare, at der ikke kan spawne noget i nærheden. Der kan ikke... det er to diamanter, noget guld, noget træ og nogle fakler. Det gør, at der ikke kan spawne monster inden for 64 blokke, mener jeg. Herude har jeg sat en lille farm op, fordi det var meningen, at vi skulle lave de der garden cloches. Kan I huske det, vi startede på sidste gang? Det vil jeg ikke gøre off-cam. Jeg har gjort nogle af de her ting i en stream. Så herude der har jeg sat en farming station for Ender IO op, som jeg har givet nogle potatoes. Så bruger den selv hoe her i nærheden og planter dem og høster dem. Og så har jeg puttet en photovoltaic solar power her ovenpå. Den genererer 40 RF per tick. Den her maskine den bruger 60 RF per tick. Og det er derfor, den blinker hele tiden, den ikke har noget strøm. Men den har nok strøm til, at den høster hele tiden. Og det, der er over det hele her, det er simpelthen kartofler. Fordi kartoflerne, dem skal vi jo bruge herinde, som I nok kan huske. Og jeg har også prøvet at plante de her, kan I huske de her små, vi finder red orchids, som du kan plante ovenpå redstone ore, og så laver de simpelthen redstone til dig. Det er genialt. Og jeg har fået fat i det der redstone ore, fordi jeg har lavet sådan et all-in-one tool her, som er hose, shovel, sword, pick og... axe. Og der, jeg lavede noget obsidian, fordi hvis I prøver at se hernede på durability, den har 32.000 durability, og så har jeg så puttet efficiency, unbreaking, self touch og mending på den. Så jeg har den her til at fortune ting, og jeg har den her til at self touch ting. Og den her, den kan bruges til alting. Den kan også bruges som svær, men den gør kun 7 attack damage, så der er den her bedre. Også fordi vi har looting på den. Men den er skovl, den er hoe, den er... I alle de der ting, som I så, det vil sige, at jeg kan også bruge den til det her, for eksempel. Og så får vi leaves og alt muligt andet. Så, og vi kan bruge den til det der. Sådan, så får vi træet og alle de rare ting. Så har jeg lavet mig en lille magnet her. Ring of Magnetization. Det er fra Botania, og den er meget nem at lave. Du skal bruge det her Man of Steel Ingot. Og det har jeg simpelthen bare fundet i dungeons. I kister rundt omkring, hvad? Og vi har ting, der følger efter os. Det er okay. Det, vi skal bruge kartoflerne til, det er ham her jo. Hvis vi giver ham kartofler, så laver han emeralds til os. Så jeg har sat et lille system op her, hvor jeg bare putter kartofler herop. Der er plads til en hel masse. Så bruger de igennem en hopper, og så ender de nede den her, og så står han og laver emerald til os. Dem kan vi så tage ud, og så her har jeg fanget endnu en villager. Og ham her, det er så en... ham med det orange tøj, du kan give rotten flesh. Hedder han en cleric? Og så fandt jeg en, der giver mig 2 lapis for 1 emerald. Så når jeg smed emerald ind i her, så begyndte han at lave lapis til mig. Og det er bare sådan, så vi ikke skal ud og lede efter lapis hele tiden. Så det her, det skal vi lige have derind. Sådan. Jeg ved ikke, hvorfor jeg render rundt med alle de her ting. Det vil jeg lige rydde op i. Men jeg vil lige vise, hvad jeg havde lavet her. Hernede, hvis vi lige teleporterer ned til min bedrock. Så har jeg sat den her lille maskine op igen, som er genial. Nu er den godt nok tom, men det gør ikke noget. Det her har vi en dispenser. Og inden den der putter du flint and steel, så har du herovre en observer, der lægger mærke til, at når der sker noget her, så sender den et redstone signal her rundt. Så se, hvis jeg fjerner den der fakkel, så sender den et redstone signal rundt og fyrer den her dispenser med flint and steel i og sætter ild hertil.
Og så popper det jo, som I kan huske, og så får vi simpelthen de her Grains of Infinity. Så dem har vi masser af, fordi jeg har fyldt den der op 2 gange. Jeg har forbedret min jetpack. Jeg har opgraderet den til tier 3. Det krævede, at vi skulle lave... Vi skulle lave... Der var et eller andet, jeg skulle bruge. Nå, jeg kan ikke huske det. Men jeg skulle i hvert fald bruge Signalium til noget. Og for at lave Signalium... her... Der skal du bruge... det var heller ikke det. Jeg skulle bruge Parothium til et eller andet. Parothium. Og herinde der har jeg så sat et lille område op, hvor jeg var ude at fange en Bliss, den her gut her. Og den kan du kun fange i en kold biome. Og det tog mig... Jeg brugte 3 timer på stream på at forsøge at finde en kold biome. Og det lykkedes aldrig. Så viste Psychro mig, at man kan rent faktisk generate det her... Pyrothium, og det her Bliss Powder, du skal bruge. Se, det er det her, vi skal bruge. Det er det. Bliss Powder, det kan du simpelthen generere i en eller anden maskine. Jeg kan ikke huske, hvad der er. Jeg tror, det er den her... Jeg kan ikke huske. Kan vise mig det? Men du kan også få det, hvis du får Bliss Rods. Og dem... Jeg har overfanget en Bliss i det her... I sådan en Mob Imprisonment Tool. Og så har jeg spawnet det, ligesom vi spawnede kør. Og så har jeg fået... Det der Bliss Powder, så vi kunne lave Blazing Parothium, og det skulle jeg bruge til at lave... det er de her kits her. Dem her. Det der. Signalium Upgrade Kit. Der skal vi nemlig bruge Parothium Dust. Og for at lave det, der skal du have Bliss Powder. Og det er fordi, så kan jeg opgradere maskinerne til level 3. Og grunden til, at vi skulle opgradere maskinerne til level 3, hvis vi teleporterer herop, det er fordi, I kan huske, denne her maskine, vi satte op sidste gang, den her Nosmatic Dynamo, der skulle jeg have den her augment ind i Lapidary Calibration, og for at lave den, der skulle vi lave Signalium Gear, og for at lave Signalium, der skulle vi jo bruge det der Bliss Haløjsa, tror jeg nok. Jeg kan ikke huske hvorfor, men jeg skulle i hvert fald bruge det. Men det så betyder nu, det er, at hvis jeg tager en diamant her, boop, jeg har ikke så mange diamanter tilbage, fordi jeg har betalt min gæld. Jeg havde noget diamantgæld baggrund på nogle vedmål på nogle VM-kampe. Men den her, hvis vi putter den ind i den her maskine her, den her Numismatic Nus... Nej, hvad hedder den? Den hedder Numi... Hold op, knapper. Numi... den er her et eller andet sted. Hvorfor kan jeg ikke... Numi... Den der... inden i den, der kan vi nemlig putte... lad os se, hvis vi opgraderer den. Hvis vi opgraderer den med den her. Aha, det var den der, vi skulle lave. Der kan nemlig, hvis jeg putter en diamant ind, se, så får jeg 1,2 millioner RF. Så når jeg har den her nu med den upgrade i, og så har jeg så bare puttet 2 almindelige upgrades i, jo flere kits du upgrader den med, jo flere af de her augmentation slots får du. Så jeg putter en diamant i nu, og så begynder den faktisk at generere... 1,2 millioner RF, og de ryger sig ind i herovre, så vi får masser af det. Og jeg har så også opgraderet den der, så vi har plads. Så ham her, han står og laver emeralds, ham her, han laver lapis. Den her farm herude, den står og laver kartofler, så vi har lige tømt den, så den burde, der burde ikke være så meget. Så vi har allerede fået en stak mere. Og en stak mere, det er 6 emeralds, som vi kan lave om til 12 diamanter, som vi kan lave om til 16.000 RF. Det er helt vildt. Så det var derfor, jeg ville lave alt det her. Og herover der skulle vi så i gang med at lave de her garden cloches. Men jeg lavede så den farm derovre i stedet for. Men vi skal bruge garden cloches på en anden måde. Så jeg vil lige rydde op i mit inventory. Og så tror jeg simpelthen, vi bliver nødt til at starte på at få lavet noget... jeg skal have mig et refined storage. Fordi jeg er træt af, at den her den er altid fuld. Og alle mine kister er ved at være fyldt, og det er noget værre rod, det her. Jeg har også været ude, jeg fandt en masse pets i forbindelse med, at jeg er ude og lede efter den der ice biome. Og jeg har fundet nogle af de her loot cases, og jeg har sat noget mere op her. Men det her, det er noget rod. Vi skal gøre noget ved det. Og vi skal også flytte snart. Oprindeligt, da jeg flyttede ind i den her lille hule, så er det jo midlertidigt, og det er det også. Og jeg sagde, at jeg ville flytte ind i det der bjerg der. Men... i forbindelse med, at jeg har prøvet at flyve lidt rundt her, så hvis I prøver at kigge på det bjerg her, så prøv at se, hvor tyndt det er. Hvis I prøver at kigge så derfra og derover, der har ikke været 30 blok eller sådan noget. Men hvis I kigger på det her bjerg, så er det meget, det er en stor klump. Det vil sige, der er masser af plads inde i bjerget.
Så jeg tænker, at vi måske i stedet for at flytte ind i det bjerg, så flytter ind i det bjerg og laver en indgang her omkring eller sådan noget. Så det skal vi kigge på et tidspunkt. Men nu vil jeg gå ind og sove, og så vil jeg rydde op i mit inventory, og så skal vi have gang i det der refine storage. Jeg kan simpelthen ikke undvære det længere. I forbindelse med det her refine storage system, så skal jeg bruge en hel masse af det her quartz. Så jeg har lige taget et smut til nether, og nu hvor jeg har de her to hakker, og jeg har den her jetpack, som har en god hopper-ting. Og jeg har min dejlige magnet, så kan jeg bare flyve rundt heroppe under loftet og hente alle de her ting. Det er rigtig fedt. Så det vil jeg bare lige vise jer, at jeg er herinde for at hente alle de her dejlige ressourcer. Det her, det sker tit. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det. Det her, de har ikke, de lyser ikke området op, før de bliver opdateret sådan der. Se, nu blev der lys på grund af lys af de der flammer. Jeg ved ikke, hvorfor det sker, men det har I sikkert også oplevet. What? Nej? Land? Oh. Jeg vil ikke vise jer alle de ting, der er, der går ind i at lave de her ting til refined storage, fordi at vi har gjort det engang før. Vi gjorde det i den sidste serie, så jeg vil ikke bruge en hel masse tid på at vise det igen. Men det første, vi skal gøre, som altid, det er at lave controlleren. Så har jeg lavet nogle soldiers her. Og dem skal vi så dem skal vi opgradere. Okay. Hvad der skal ind i der? Det der. Sådan. Så vi får de her speed upgrades, fordi ellers de her soldiers her, de er simpelthen så langsomme. Jeg har sat nogle diamanter i gang og noget guld i gang. Og prøv lige at vente. Jeg har faktisk løbet tør for diamanter, men heldigvis så kan vi jo tage en af dem her, og så har jeg herinde, der har vi Phil. Kan I huske Phil? Jeg kan godt lide Phil. Vi behøver ikke gøre det her, nu gør vi det bare. Og så får vi lige sådan to stak diamanter. Og det er derfor, vi har den der farm derude med alle kartoflerne. Så nu har vi speed upgrades, så putter vi dem herind i, og så går det meget hurtigere. Og nu skal den have flere af dem her. Var det ikke dem, den skulle bruge? Det var det ikke. Det var dem her. Og jeg kan ikke huske det. Det er dem, der er improved processes, og det er guld og det der. Ja, jeg fortsætter bare, og så når vi får det op at stå, så må vi se. Vi skal nok også kigge på at flytte snart, men jeg fortsætter med det her refined storage. Så har jeg fået lavet en masse af de her processes hernede. Nu skal vi så i gang med et grid, så lad os prøve at se, om vi kan lave det. Jeg har forsøgt at forberede så mange ting som muligt, så vi skal lige lave en af dem der, og en af dem her. Sådan. Og så skal vi lave disse maskiner. Det skal vi altid lave. Så skal vi have en crafting grid. Den skal vi så have ind i den der sammen med en, hvad der er nu, en blå og en crafting table. Sådan der. Så får vi crafting grid. Og jeg har fået speed upgrades i alle dem her. Sådan. Nu har vi så vores crafting grid her. Og vi kan ikke putte ting ind i det endnu, fordi jeg har godt nok lavet drive, men jeg har ikke lavet nogen storage. Så hvis vi laver nogle 4K, lad bare lave en. Nej, 4K, det er fint nok. Så lad os prøve at se, vi laver en 4K. Det er den der part. Det hedder part. Sådan. Nu skal vi huske at lave den fra den rigtige. Jeg vil lige lave den der refined storage. Det har jeg allerede refined. Vi skal lave fluid storage part, den der. Okay? Der skal vi lave dem her først. Og for at lave dem, der skal vi have silicon. Og jeg har forberedt en masse silicon, fordi jeg vidste, at vi fik brug for en hel masse. Så dem der skal vi lave. Hvor mange kan vi lave? 16. Så lad os lave 15, 36. Lad os lave 12. 3, 6, 9, 12. Det er 4. Okay? Sådan. Så kan vi få 4 af disse. Og der skal vi så have... så skal den puttes i en kasse. Og det er bare glas og de der quartz ting. Fik vi lavet 16 af dem. Det gør ikke noget. Sådan. Og så får vi disse, som vi kan putte her ind i. Og nu har vi simpelthen 16K. Og det vil sige, at vi kan gøre det her. Det her er det bedste. Det bedste at gøre, det er, når du kommer til at få et front storage sat op, og du kan smide alting ind i, og så kan du begynde at craft herinde i stedet for. Så næste gang, jeg skal lave en af dem her, så tager den selv tingene ud herindfra og putter herned, som jeg nok kan huske, og det er dejligt. Så nu skal jeg til at flytte alle mine ting, alt det, der er her i og der i og i disse her, og ja, ellers hvad jeg har rundt omkring af kasse. Jeg har ikke så mange heldigvis. Jeg har forsøgt at holde det meget koncentreret her. Men det er dejligt at kunne få samlet det hele et sted.
Så det vil jeg begynde at flytte på, og så har vi fået lavet noget af det her. Det er fantastisk. Jeg elsker det her. Og jeg synes, at Refined Storage, det er bedre end, hvad hedder det, Immersive Engineering AE. Det her, nej, hvad hedder det? Det hedder AE2 Applied Energistics. Det her, I nok kan huske. Og det er det samme med Energy Acceptor, og vi skal have alle de her ting. Og vi laver de her storage drive. Men jeg synes, jeg kan bedre lige refine det. Refined Engineering, så det bruger vi i stedet for. Lad os nu se, vi kan godt putte det der ind. Søren Pilmark og træ. Hvis nu bare putter Søren Pilmark hernede, så kan jeg bare holde space nede. Og det kan jeg så ikke. Det kan jeg, når jeg tager tingene ud. Så kan jeg bare holde space nede, og så tage tingene ud. Så hvis jeg højreklikker her på holder space nede og klikker, så tager jeg alting ud på en gang. Og så kan vi bare putte det hele her ind. Det her, det er simpelthen så dejligt. Yay! Så har jeg fået ryddet noget mere op her. Jeg har fået tømt de her tre. Så dem kan vi godt tage med. De er rare at have, når man er ude på eventyr. Fordi så kan du, så kan du samle ting op. Lad os lige se. Her er flere af de der drawers. Lad os lige tage tre af dem. Vi skal ikke blive boende her, men jeg kan bare, vi kan ikke have tre huller i væggen her. Sådan der. Og det her, det skal vi selvfølgelig også have flyttet over, når vi engang flytter. Jeg tror, jeg vil grave på en stream, vil jeg nok begynde at grave ud på, på hvorhen vi skal flytte hen til. Lad os lige hoppe ned til bedrock hernede og fylde den her op igen med flint and steel. Sådan. Så giver vi den ny flint and steel, og så giver vi den en update. Boop. Sådan. Og så går den i gang med at lave mere det der infinity halløjse til os. Noget vi skal i gang med nu, det er noget der hedder Flux Networks. Og der skal vi bruge en hel masse af det her Flux. Obtained by throwing redstone into fire or lava. Det kan godt virke lidt underligt, at du skal gøre det her, men det er altså nødvendigt. Så vi tager redstone og kyler derind i, og så når vi går ind og henter det, så er det blevet lavet om til flux. Og det skal vi bruge i den her mod her. Så lad os prøve at se. Sådan. Hov, og den poppede og gav mig en grain of infinity. Det var da glemrende. Okay, så vi kan lige hoppe op til basen igen her. Smide tingene her. Jeg vil godt lige have den der med, faktisk. Jeg vil godt lige have en flint and steel på mig. Jeg skal også have lavet nogle... Jeg skal nok have lavet nogle satchels på et tidspunkt, faktisk. Fordi den er vist ikke særlig pålidelig. Men lad os smide det her flux herind i. Det vi skal starte med at lave. Et flux network, det er en måde at sende strøm trådløst rundt i verden på. Uden range begrænsning. Så du kan sende det herfra og ind i the end, eller ind i nether, eller over på den anden side af verden, hele der tusinder blokke væk. Uden du behøver nogen ledninger eller noget som helst. Og I kan se alle de achievements, jeg har lavet for at lave i gang alle det her refined storage her. Og jeg har også lavet de sidste fire her. Og så har jeg puttet alt ind, jeg havde, og vi brugte 10.000. Men der er nogle ting herinde, vi ikke skal have herinde. Vi skal selvfølgelig ikke have de her, hvor vi har flere tusinde items. Det skal vi ikke have herinde. Så vi rydder op i det her senere, og det er der også en maskine, der kan gøre for os. Men vi må tage den, når vi kommer til det. Den her, den er i gang. Ja, det er simpelthen så fedt, når jeg begynder at løbe lidt tør for strøm, så smider jeg bare et par diamanter ind i den der, og så er det hele godt igen. Det er så dejligt. Okay, så flux. Vi skal starte med at lave den her. Og for at lave den, der skal vi have det her flux, vi har. Så skal vi have de her flux blocks, som er lavet ud af almindelig flux, og så det her de her obsidian og eye of ender. Så lad os lige tage noget obsidian, og nogle af dem der, og nogle af dem der. Okay, og så kan vi lave... Nej, det er ikke det, jeg vil. Sådan. 64 af dem. Vi får nok brug for mange af dem. Så vi gør bare sådan her. Ja, sådan. Det må være godt nok. Og så smider vi det der obsidian derinde i også. Og så kan vi lave disse. Boop. Og der skal vi lave... Lad os bare lave en stak af dem, fordi vi får brug for dem. Okay? Hvad mangler vi så? Så mangler vi der kasser. Sådan. Og lad os lave 12 eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvor mange vi får brug for. Men den her, den skal i hvert fald bruge en controller. Det er den, der bruger til at kontrollere alt det her. Den skal have strøm. Lad os se. Vi kan sætte den her om bagved. Vi skal ikke bruge den så tit, så det gør ikke noget, den ikke er tydelig. Så vi sætter den op her. No available net, but create. Click create new network. Hvor er det derhen? Create new network her, okay? Og vi siger, at det skal hedde SliceTechOS Network. Det går nok. Create. Sådan. Okay. Home. Please select a network. Vi vælger det der.
Sådan. Nu har vi så lavet vores netværk ved at lave det herover og så vælge det her på den her. Men lige nu kan vi ikke rigtig bruge det til noget, fordi vi har ikke noget, der er sat til. Så det næste, vi skal craft, det er, vi skal have... lad os se... Block og Flux og Core, det er de tre, vi laver alle tingene af. Så skal vi have den her Configurator her. Hvad mangler vi nu? Har vi ikke nogen enderpearls? Nej, jeg er nok kommet til at bruge dem alle sammen. Fair nok. Vi tager nogle enderpearls og smider ind i. Det er så dejligt at have det her system her. Den her Configurator her, boop, den skal vi have. Den bruger vi til at konfigurere alting. Så skal vi have en plug, adding energy to the Flux network, og point, der, når vi tager strøm ud. Så vi skal have en af dem her. Okay, den skal vi sætte oven på den her. Boop. Nej. Prøv lige vent. Hvorfor connectede den til den der? Kan jeg ikke sætte den? Den skulle da gerne kunne... Prøv lige vent. Er det den anden? Jeg kan aldrig huske, hvilken en af dem der er. Jeg mener, det er dem her. Er det den, vi har lavet? Hvorfor connecter den der til? Det forstår jeg ikke. Kan vi ikke connecte den... Jeg tror ikke, jeg kan bruge den her. Pasted configuration. Det hjælper ikke noget. Det kan være, vi kan bruge min ting her. Det ved jeg ikke. Den der. Nej. Shift-click. Nope. Jeg kan ikke huske, hvordan det er. Fordi den her, den skal have strøm. Den der. Den skal have strøm, og det burde den få nu. Men fordi den ikke sender strøm nogen steder hen, så kan vi ikke rigtig vise det. Så hvis vi nu prøver at tage en maskine, der skal have strøm. Jeg ved ikke, om jeg har en her et eller andet sted. Jeg prøver lige at rode med det her, for jeg kan faktisk ikke helt huske, hvordan jeg skal gøre. Og jeg vil ikke bruge en masse tid i videoen på at vise jer det. Så Flux Controller, det er den, vi har lavet. Så skal vi bruge de der to. Så er der noget storage her. Hvis vi skal opbevare noget Flux Power, det kan vi godt lige lave sammen. Sådan en her. Og den kan vi sætte her ved siden af. Den burde blive fyldt op. Select the network. Den der. Okay. Bliver den så ikke fyldt op? Priority transfer limit. Den har ikke noget endnu. Network buffer. Nej, jeg må lige finde ud af det. Jeg er tilbage om 2 sekunder. Okay, jeg tror, jeg har fundet lidt ud af det. Så den her controller her, den skal faktisk ikke røre ved noget som helst. Den behøver ikke at stå i nærheden af strømmen. Det, der putter strømmen ind i, det er den her plug, som vi sat herop, og det er den, der skal forbindes til strøm. Så jeg har sat den på her, og så har jeg fortalt den, hvilket network jeg gerne vil have strøm på. Og nu sender den så strøm ned til det her netværk, som vi lige skal vælge. Sådan. Og fordi den her, den er på det her netværk, så har den faktisk fået en buffer nu. Det vil sige, at vi sender strøm heroverfra og ned til den her. Nu burde vi så kunne tage den her, det her point her, som vi craftede nogle af før. Den kan jeg så sætte på her. Hvis I ser, den her, den er vel jo tør for strøm, fordi jeg er i gang med at bruge det strøm op, der er herinde. Og hvis jeg så tager den her pin og shift højreklikker på den der copied configuration, og så højreklikker på den her, så paster jeg den, og så burde den her få strøm nu. Ja, prøv at se. Og den har ikke nogen strømkabler, den her. Det er totalt wireless. Og den kan transfer rigtig meget strøm. Så kan vi så kalde den et eller andet. Lad os, hvis nu siger det er dernede, hvor vi skal bruge strøm. Vi kan faktisk prøve at gå dernede og tage den her med. Så hvis vi lige teleporterer ned til Bedrock. Og så herover der har vi jo en farm. Jeg går altid en lang vej rundt. Det er lidt fjollet. Men herover der har jeg en farm, hvor vi har alle vores spawner inde i. Hvor vi får de her items fra. Kan I huske det? Hvordan går det med den her over? Vi har masser af essence. Men her skal jeg altid ned og putte, kul i den her. Så hvis nu tager den her kul, den er lidt væk. Sådan, så kan I se, at vi har monsterne derinde. Så kan jeg tage den her point, putte på der, og så konfigurere den. Sådan. Og så får den her strøm nu. Den her basic capacitor bank. Det er så ikke nødvendigt, at vi har den her, men nu fylder vi bare den op med strøm. Og så tager den strøm derfra og sender ned hertil. Og nu kan jeg så sætte strøm op alle steder. Så hvis vi går tilbage herop, okay, og går herind, og så skal vi crafte så mange af dem her, vi kan. Hvor mange kan vi lave, det ved jeg ikke. Vi kan kun lave en, så vi skal lave nogle flere af de der. Okay, de der, hvor mange af dem kan vi lave? Der kan vi lave en stak, og så kan vi tage dem her, og dem kan vi så lave 17 af. Okay, væk med den der skal vi bare have dernede. Det vil sige, at i vores taske skal vi altid have de her to, så hver gang jeg sætter en maskine op, et eller andet sted i verden, så kan jeg bare smide sådan en flux point på, og højreklikke med den der configurator, og så
så kan vi så sender vi strøm der til. Så hvis vi lige går ned her igen og går herover, hvad samler jeg op? Jeg ved ikke, samler jeg noget op. Ah, det er bare den der står. Okay. Så herover den her point her, så kan jeg så gå herind, og så kan jeg skrive mob farm bedrock. Okay. Sådan. Og så kan vi gå op igen. Nu hedder det der point der, det er renamed. Det her flux point her. Så går vi herop til vores til vores tingeling. Den her. Og så kan vi gå ind og se på, hvor er der hen? Basic storage, mob farm her. Så kan vi se, at lige nu, jeg kan tænde og slukke for den, hvis jeg vil herfra, om jeg har lyst til at sende strøm ned til den. Lige nu der bruger den ikke noget strøm. Se, nu bruger den 40, fordi nu har den kørt dernede, den der mob crusher. Den kører en gang imellem, og så tager den strøm fra batteriet. Og så den her, den putter så 40 RF over til den, hver gang den tigger, hver gang den slår alle monsterne ihjel. Så hver af de her basic storage, det er garanteret den her over. Ja, se, den hedder basic storage. Så har vi et eller andet, der hedder... hvor er det hen? Her? Nej. Den der. Network connections. Så har vi den plug. Det er den der op. Og vi har controlleren. Det er den, vi er inde i lige nu. Og så har vi det der, det der point, vi har sat dernede. Og det vil sige, hvis jeg nu går herud, så kan jeg bare putte sådan en på her. Så putter vi den der på. Højreklikker med den. Bum. Og så kan vi højreklikke på den her. Og så kan vi skrive... det der, det er en... hvad den hedder? Det er en alloysmelter. Så hvis jeg nu ville have den her sat op. Sådan. Og så går vi herover. Og så kan jeg se på den her network, at den her alloysmelter her, den laver ikke noget lige nu. Så hvis vi nu tager det der glas ud. Boop, så kan jeg se, at min alloysmelter, den bruger lige nu 60 RF per tick. Det hedder FE herinde, men det er det samme som RF per tick. Så jeg kan se, hvilke... maskiner, så hvis jeg slukker for den der, jeg blev drejet rundt, så burde den her ikke modtage mere strøm. Lad os se, det gør den måske alligevel. Jeg troede jeg slukkede på den, for den der output, den bruger det stadigvæk. Hvorfor? Jeg tror, at jeg kunne slukke for den derinde. Den er stadigvæk tændt. Det ved jeg ikke, hvad man gør. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle have lyst til at slukke for det. Men det er fedt, at du kan se, hvad for nogle maskiner, der bruger hvor meget strøm, og hvor hen i verden de er, hvis du husker at rename tingene. Så det synes jeg er rigtig fedt, og det vil jeg bare lige vise jer. Så det her Flux Network, det er genialt, og jeg elsker det. Det er bedre end en anden wireless strøm, jeg har brugt før i hvert fald. Nå, jeg tror også, det var det for i dag. Vi fik lavet noget rigtig godt her, det er jeg virkelig glad for. Vi har fået lavet Refined Storage System, og vi har fået lavet vores Flux Network, så vi kan flytte strøm hen, hvor end vi har lyst til. Jeg har glemt den her nede. Jeg satte den her op, jeg lavede den her på et tidspunkt, og så vidste jeg ikke, hvad jeg skulle gøre af den, og så satte den ovenpå de træer, der var her før. Nu kan jeg putte den ind i mit system. Jeg har ikke plads i en kiste til den faktisk, det er lidt fjollet. Men jeg vil i hvert fald stoppe for i dag. Tak fordi I kiggede med. Hvis I kunne lide afsnittet, så ved I, hvad I kan gøre. Husk at kigge på de andres videoer og streams og sådan noget. Der er link i beskrivelsen. Nu står vi i et træ. Men det er også fint nok. Pas på dig selv, og så ses vi alle sammen næste gang. Hej hej.